lige se det her billede. Er det ikke bare mega fedt? Jo. Det er bare en kop kaffe. Det er ikke bare en kop kaffe. Hvad så er det? Har I lige hørt om dame, der spørger på slottet? Nej, det er sikkert også bare en løgn, jo. Ej, tør du ikke at gå derind, eller hvad? Så jeg gør. Okay, gider ikke lade være med at diskutere det. Okay. Vi hører en sand historie om manden i bunkeren. Jeg så ham i dag. Så lad os høre. De siger, at han dræbte sin egen kone med en stor lysestag. Og hvis nogen har prøvet at bevæge sig ind i bunkeren, er man aldrig blevet set igen. Ej, skal vi ikke prøve at gå derned? Ej, skal vi ikke bare lade ham være? Tør du ikke, eller hvad? Jo. Altså, jeg er frisk. Så lad os gå derned. Hey. Er I sikker på, at det er en goodie? Okay, du kan altså ikke bare gå ud nu, Frederik. Jeg vil ikke. Jeg gør det altså ikke. Vi går. Okay, nu gør vi det. Se, der er nogle bryllupsbilleder. Og nogle piller. Hvorfor er vi egentlig hernede? Shit, der kommer nogen. Wow. Hej. Kaffen er stadig varm. Hvad laver I her? Du har da vist fået noget, doktor? Jo. Vil du låne nogen? Ja, tak. Så. Vi ser, hvad jeg har her. Hvorfor er det hernede? Og hvorfor er der et bryllupsbillede? Det er billede af mig og min kone. Hvor er hun nu? Hun gik desværre hen og blev syg og døde. Hvorfor er du så her? Jeg mistede alt. Jeg mistede mit arbejde. Jeg kunne ikke betale min husleje. Så derfor er det her. Vi må nok også gå nu. Ja. Jeg kommer tilbage med bukser, min mor. Jeg håber, jeg ser dig igen. Og du kan bare beholde dem. Okay. Tak. Jeg sagde, det var en sand historie. Og så sandt den heller ikke. Nej, fordi han var overhovedet ikke ond. Han var den rareste i hele verden. Ja, og jeg var overhovedet ikke ond. Så siger vi det.